20 irriterende fitness-typer. Ham, som gerne vil kigges på. Du kan sidde her. Jeg har faktisk trænet i mange år. Det, jeg føler med træning, det er, at jeg kan ligesom være mig selv, ikke? Altså, alle hverdagsproblemer rører bare væk, når jeg træner op. Hvor jeg pumper mine guns, ikke? Altså, det er jeg gør nu, ikke? Prøv lige at starte en gang, så kan du skikke bare. Prøv at se her. Prøv at se. Altså, det er sådan, at man gør det rigtigt. Du gør det forkert, synes jeg. Jeg er lige gang med at træne. Okay. Men det er lige meget. Kig mig, ikke? Altså, det er rigtigt. Sådan gør man. Det er helt vildt, det her. Nå, det syrer rigtig meget lige nu. Du gør det faktisk ikke rigtigt. Det synes jeg ikke. Men jeg har trænet i mange år, så... Jeg har styr på vand. Vil du høre min livshistorie? Okay, fint nok. Jamen, jeg blev født 1999. Fitnessbloggeren. Hey, bloggen! Jeg er nede i fitnesscenteret, og jeg har det bare super fedt. Som I kan se, så sidder jeg hernede i fitness, og det er bare så hårdt. Altså, det er virkelig, virkelig, virkelig hårdt. Men altså, husk at give den her video en like. Det vil jeg så stor pris på. Hej, hej. Creepen. Ham, som træner totalt forkert. Den dovne. Som konstant giver andre råd. Undskyld, må jeg give dig råd her? Ja. Hvad hedder det? Jeg kan se, du sidder lidt forkert. Du skal have lænden ned. Ned med lænden her. Og så prøver du lige at gå ned. Prøv at gå ned. Ja, prøv at gå ned. Ja, gå ned. Og så holder du lige der. Hold der. Ja. Nå, men altså, sådan man gør det. Ja, kom nu. Og så bare pres den op. Pres op. Undskyld, må jeg give dig råd her? Hvad er det for en muskel, du prøver at ramme med? Det er ingen op, det her. Ja, bare prøv lige at stoppe. Det er ikke sådan, du gør det. Du skal mere sådan ud med. Ja, bare prøv at tage armen lidt med ud. Ja, bare prøv at gøre sådan der. Ja. Og så skal du prøve at stå på hovedet også imens. Hende, som tænker for meget på sit udseende. The new model. Personen, som reserverer flere maskiner på én gang. Undskyld, men jeg bruger den der. Nå, ja, okay. Kom ikke. Okay. Ja. Nej, hvad? Ja, jeg bruger også den der. Undskyld mig. Ja, undskyld dig. Du skal bruge den. Du brugte den der lige derovre før. Ja, men jeg bruger det hele jo, ikke? Det kan du jo ikke. Skal du se, ikke? Ud. Så skal jeg bruge den, ikke? Jeg klager. Gør det. Men hvad fanden bruger man det her? Fitnessparet. Hear the birds out in the trees. Skal singing today just skal, you and me. Ja. Sådan jeg skal. Hear the voices on the wind. As the wind gets a little high. Goodbye love, goodbye sin. I don't need that voice within. Goodbye shame, goodbye grief. I don't need you next to me. Goodbye. Den misundelige pige. Oh my god. Prøv at se hende der. Ja, totalt billig. Oh my god. Hun er helt væk hende der jo. Ham, som elsker sig selv. Hvad laver du? You mind, bruh? Jeg træner lige med den. Gør du virkelig det? Ja, okay. Kan du lide det? Kan du godt lide det, jeg ser? Du gør faktisk meget sådan noget, men... Mange tak. Men jeg ved det godt. Gang med at træne. Det er faktisk helt vildt, det her. Kan du ikke lide det? Men du ved at den her øvelse er rigtig god. Ja, helt vildt. Den var helt god. Okay, rigtig god øvelse, den her. Synes jeg faktisk selv. Men altså... Ja, det er lige sidste øvelse. Kan du ikke lige... Det er min første, så... Kom jeg til langt til det her, du. Fuck. Fuck. Kan du lige spotte mig? Nå, okay. Den akade. Pigen, som vil kigges på. Hallo, kig! Hallo, for helvede! Altså, hallo! Personen, som laver lyde. Lav væk! Lav væk!
wait. Personen, som er på noget. Væskeindtageren. Jamen, så sætter vi en bag til her, Simon. Og det er vigtigt her, at du ligger med din, med din trapezius på den. Okay. Så det er ret vigtigt, at du ligger sådan her, Simon. Ja, Simon, så gør vi sådan her. Så ligger du din, nakke på her. Og så presser du op sådan her, ikke? Okay, Simon, nu er det din tur. Prøv den her. Kom herop. Jamen, jeg har næsten ikke mere vand. Jeg skal lige fylde op. Personen, som tror, at den er bodybuilder. Ja, fucking fedt, jo. Jeg synes også, det var ret god. Fedt, mand. Ja, jeg er helt vildt. Nå, men skal vi ned om? Ned. Shit. Det sker altså. Igen. Det sker igen. Altså. Ej, men altså. Ej, jeg kan ikke gøre for det, jo. Min vinger. Den perfekte. Hvad skal du for ham der? Jeg ved det ikke. Jeg har hørt, at han blev tabt som lille. No. Ja, jeg ved sgu ikke. Jeg blev også tabt, men ikke sådan der. Det er helt fucked, det der. Oh, okay. Tusind tak, fordi I så med i 20 irriterende fitness-typer. Hvis I godt kunne lide den video, så smid et kæmpe stort like, og husk at subscribe til min kanal. Kæmpe skud ud til Fitness Nu i Hillerød for at lade os filme i deres fede center. Det er vi rigtig glade for, så tusind tak. Udover det vil jeg sige tusind tak til dem, der var med i videoen. Marie Watson, der er et link til hende nedenunder. Line Skov, der er et link til hende nedenunder. Anne Rasmussen, der er et link nedenunder. Imran og Igor, mine to barndoms brothers, der er et link til dem nedenunder også. Men ja, det var det for denne gang. Tusind tak, fordi I så med. Mit navn er Simon, og vi ses i min næste video. Hej alle sammen. Og det bliver smadret med kamera.